Jeg kan vel ikke friste med en McLeod? Nej, for fanden, stop det så! Nu kan jeg fandme ikke klare det mere! Jeg skal bare have en pispakker nu! Jeg kan vel ikke friste med en Macintosh? Ej, nu giver jeg kraftedeme ikke det lort af mere! Nu kører jeg fandme, så kan du bare holde dit pis! Kan du fatte det? Fucking gamle møgspand, så kører jeg, mand! Du skal da ikke gå i stå nu! For helvede, mand! Hvis ikke du holder kæft derinde, så pløkker jeg dig! Jeg kan ikke lige nå friste med en macaroni. Hold så kæft! Jeg skal have en burger! Jeg skal væk! Jeg skal væk nu! Jeg kan ikke friste med en markræser. Ja, nu er det kraftedeme nok! Nu skal jeg sataneme give dig igen, skal jeg! Jeg kan ikke lige nå friste med en macaroni. Svin! Tag den der! Fuck den! Fald! Jeg kan ikke friste med en makedonier. Hjælp!